Her kommer der nogle ting, vi skal vide for dig, før vi kan give dig et tilbud på din træterrasse. Vi skal vide, hvilken højde du ønsker din terrasse i. Her der skal vi tage højde fra døren. Vi kan lave et trin ned. Vi kan også lave det i niveaufri adgang, så du træder direkte ud på din træterrasse. Vi skal vide, hvad dit nuværende underlag er. I det her tilfælde, der er der en fliseterrasse, men kunden her ønsker at udvide terrassen, så derfor bevæger vi os 1 meters penge længere ud, hvor der er græs. I det her tilfælde, der er kunden selv fjernet bed og græs. Derudover skal vi tage højde for eventuel niveauforskel. Forhindringer for os, det kan være sten, der ligger i vejen, det kan være træer, det kan være en busk, og det kan være et brønddæksel. Så skal der være mulighed for, at vores materialer kan blive leveret fra vores leverandør, så de ikke ligger i vejen. Derudover skal vi kunne komme ind til byggepladsen med vores værktøj og vores grej. Ønsker du dig også en ny træterrasse, så besøg terrassemesteren.dk.